Og action. Så er skruen løs igen. Det er ikke mig, der har en skrue løs. Det er mit klapbord, men nu er det simpelthen for mørkt, det her. Der har vi den ene del her. Den vil jeg gå på jagt efter morgen. Velkommen, velkommen. Klokken er 10:45. Torsdag aften. Jeg er lige blevet færdig med at spille. Jeg ligger her, fordi jeg har lige været på min netbank. Der er kommet de 5.000 kroner, der jeg overførte fra min kassekredit. De kom simpelthen igen i dag, lige præcis 1 minut i 10. Eller få minutter i 10, det var mens jeg spillede. Jeg er først lige blevet færdig med at spille om et kvarters tid siden, så jeg har simpelthen lige været mit sidste dårlige kviklån, jeg havde til 160% OP-renter cirka. Det har jeg altså lige betalt ud med lidt over 4.000. Cirka 4.000 og under 4.100 kroner. Så det er så betalt nu, men nu har jeg så også brugt 10.000 på min kassekredit. Så men jeg har en stykke med distepølse, der er sådan 2 dage gammel. Og ved du hvad, nu har vi lige betalt 10.000, så man skal ikke bruge halvplads brunsovs. Og jeg tænkte på, at jeg skal bare lige sætte noget ris over. Og sådan set, det der batistapølse skal jo bare ind i ovnen og sådan her. Så skal faktisk bare lige skylle nogle ris af. Så har vi sådan set til en natmad. Skal vi ikke gøre det? Den har ligget ind 2 dage. Køleskab, det kan sikkert sagtens holde sig. Men lad os fyre, men så skal jeg jo, eller så må jeg tøje et eller andet op. Nu har vi halv glas brun sovs her. Det må lige tøje et eller andet stykke kød op. Vi kan simpelthen jeg ved ikke, om vi skal lave noget, der er kartoffelmos. Med sådan 2 kremenetter, og så bare sådan lidt brun sovs over. Det skulle vi måske lige gøre. Jeg har et brev kartoffelmos tilbage her. Og så kunne jeg lave de der. De har jo ligget der mega lang tid. Det er kremenetter, jeg har hernede. Ja, min mor havde 4 oksetønstang. Det er jo billigt, men de plejer bare ikke at være så gode, dem for Netto. Det er helt billigt. Jeg tænkte på at tage sådan 2, og de er helt tilbage fra 29. før 1. maj. Det er fra min YouTube-challenge der. Og 2 pølser og et eller andet, der faldt ned her bag. Nå, nu udvikler det sig. Ja, det var en af de her. Den her skuffe her, den er ikke lige så bred som den anden. Der sidder nok noget kompressor eller andet under her. Ja, så er det igen. Ja, nu udvikler det sig til hele mit køleskab. Nu skal jeg have en lille bitte bøffel. Åh, ja. Yes. Nej, lad os tage 2 af dem op her. Så skal jeg altså også spise. Det er jo maj, juni, jul, august, september, oktober. Yes, det er så 7 måneder. De har ligget her i 7 måneder. Så de skal altså også spise det der kød, der jeg har. Det er ikke sådan en rimme med rigtig kummefryser, jeg har. Jeg tror kun, det må ligge sådan 3-4 måneder. Altså sådan en fryskab, det er ikke det, man skal have flere år at ligge. Yes, jeg er så lidt forpustet. Jeg har lige siddet og snakket 3,5 timer igen. Og jeg har lavet rigtig meget video i dag. Jeg har spillet 3,5 timer i morges. Fra 9:30 til kl. 1. Så lavede jeg, har lavet 2 timer og 1 time dansk video. Jeg blev faktisk at se alle sammen lige bortset fra en video, der hedder jeg har set alle mine videoer.
Den har jeg ikke set, og jeg gider ikke at vaske den her ovn så meget. Nu er jeg klar til at tage den til værken. Og den her pølse inde her. Jeg synes jeg bare lige koge noget ris. Så er der aftensmad. Skal lade noget ris op, og så skal det lige koge op. Nå, vi må lige stresse ned der. Tælle så 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så skal vi lige skylle noget ris af. Jeg har noget aftensmad. Ej, jeg har også stresset, og jeg er mit spil, så stresser jeg også. Nogle gange, når jeg bygger, klikker jeg rundt meget hurtigt. Men det kan jeg ikke lige gøre, det der spil Kingdom, fordi det er ikke sådan et, hvor man skal klikke sådan helt vildt, som man skal klikke. Man skal bevæge sig rundt, det skal man, det gør jeg også, men det er ikke sådan, man skal, når man graver eller fører træer. Men det var super godt. Nu har jeg simpelthen betalt, nu er jeg som kassekredit, der er minus 19.500. Jeg har købt sådan en ekstern harddisk på 2 terabyte. Jeg har købt for 500 kroner plus lidt fragt. Og det så hævet 10.000 på 2 dage med kassekredit. Så det bliver altså noget hæftigt afdrag til kassekredit. Det er sådan noget med lidt under 2.000. Så det bliver over mellem 1.500 og 2.000. Nej, det var på 700 nu. Lidt under 700 nu på 9.000. Og jeg ved ikke, plus 15-16. Det bliver 17-18 og 1.900 kroner. Så man laver det, og så afdraget er 1.800 kroner, og renterne er 400 kroner eller 300 kroner. Så kan jeg jo hæve, 2 dage efter kan jeg jo hæve 1.000 kroner. Og hvis jeg har brugt nogle penge til mad, så har jeg jo lige et til, jeg venter på, at jeg får nogle ekstra penge. Så kan jeg lige holde de kørende på den måde der. Ved at det er så kun de renter der, så skal jeg selvfølgelig hæve, skal sige, afdraget 1.800 kroner, og renterne er 300 kroner. Skal jeg selvfølgelig ikke hæve mere end 1.500, minus renterne. Renterne plus et par hundrede, så jeg hele tiden rullestolen falder ned. Men det er ikke sikkert, det er ikke sikkert, at det er at hæve nogen. Og så skal jeg så lige undgå næste halve år i hvert fald. Der er kun 500 kroner på min kassekredit. Så. Men jeg har en anden en også, som har 2 forskellige. Den anden har jeg slet ikke brugt, den skal jeg heller ikke gøre. Så går det altså helt galt. Yes. Så det skal jeg bruge hele næste år på at få min kassekredit med. Nu vil jeg sætte ris over, så vil jeg uploade den her video her. Og så vil jeg begynde at uploade de der game videoer, men jeg kan da godt lige lave sådan en min natmads video. Yes, og der er sat over. Yes, den er 25 minutter over 11. Kan I have en rigtig god fredag i morgen, og rigtig god weekend. Der kommer selvfølgelig en video i morgen. Nu har jeg bestilt sådan en 2 terabyte harddisk. Yes, jeg har tal, jeg kan lave budget sådan, men jeg kan så bare skrive 1.800 kroner på.
Jeg kan bare lige lave sådan et slag på tasken-tal. 1.800 kroner til mit kassekredit. Det kan så være, at det er 1.669 eller 1.875 eller sådan noget. Det er i hvert fald det op af. Så kan jeg jo lave et budget for januar. Yes, klokken er ved 10:30. Jeg er ikke færdig. Jeg skal til upload. Der kommer 11 videoer nu på det der Kingdom-spil. Starter med upload nu, og så kommer der en lille pause i uploadet, hvor jeg kommer sådan en min natmad. Og vækkeuret er sat til klokken 9 i morgen, så jeg spiller videre inden 9:30 i morgen, det er også planen. Klokken 1, det vil sige fra i morgen af eventotiden, kommer der nok en sådan video, og lige sige god weekend. Og så skal jeg uploade alt det, jeg optager i morgen, og det som ikke bliver uploadet nu her. Skal jeg uploade i morgen. Yes, jeg prøver at sove inden klokken 2 nat. Det kan godt være, at jeg lige har fået ikke. Det kan godt være, lige jeg skulle købe lige et ekstra spil til en 100 kroner, men det er så lang tid. Det er kun den 15. Der er lang tid til 1. januar. Der kommer også nogle gode tilbud. Jeg tror ikke, jeg skal have alle de spil, jeg lige købt nu, har ikke været på tilbud. Det har været til fuld pris. Yes. Så skal jeg hellere vente til, der kommer til et eller andet kanontilbud med 50-75% rabat. Det har der lige været masser af nu ved det der Black Friday. Faktisk lige indtil den 3. december, der havde jeg altså bare ikke nogen penge. Jeg købte på stykker, det gjorde jeg, men jeg købte ikke en masse. Men det er der, man skal købe ind på Steam, når de har sådan en kampagne, hvor de fleste af ens spil på ens ønskeliste er på tilbud. Så er det der, man skal købe ind. Jeg kunne godt være fristet til at købe det der spil, der hedder Red Redemption 2 fra Rockstar Games, dem der har lavet GTA 5 Online og GTA 5. Det er altså bare et spil til 400-500 kroner. Jeg vil lige gå ind og kigge, hvad det koster. Men jeg har altså kun 1.300 eller andet tilbage der. Og så er det altså mange penge at bruge 450 eller 400 kroner. Og det kunne jeg godt finde på at købe. Det finder jeg ud af her. Nu vil jeg lige slappe af. Yes, godt. Godnat.